Velkommen. Så har jeg simpelthen været bade. Bade og blive på bære. Så kan jeg klare mig frem mod torsdag. Torsdag er det jo Sankt Hans aften. Jeg skal desværre ikke noget som sædvanligt. Der er ikke noget hygge og grill, og jeg er ikke inviteret til noget. Jeg kender heller ikke nogen her. Så jeg skal sidde og glo her igen her. Hele ugen også som hans aften. Men min YouTube-penge kommer på fredag. Jeg skal veje mig på fredag. YouTube-penge kommer. Og på fredag er det 40 måneder siden Rusland. Det er Ukraine, så også weekend. Så der er en masse ting på fredag. Ikke noget, men klart det vigtigste for mig er, at det er min YouTube-penge kommer. Det er det vigtigste. Og skulle gerne tabe mig vægt også. Så men der er lang tid til lang tid til fredag formiddag. Men det er mandag den 20. nu. Så det er 4 dage så. Nej, så taber mig 2,7 kilo på fredag, så tabte mig 100 kilo. Jeg føler mig altså ikke let på nogen som helst måde, tværtimod. Min krop er jo også blevet, fordi jeg ikke spiser normalt, min krop er også blevet sådan mere svækket. Jeg har ikke spist, som jeg plejer at gøre i mange måneder, men det skal jeg så heller ikke, fordi hvis jeg gør det, så kommer min vægt op på 130 kilo igen. Jeg har blandet mere saftevand, gjorde jeg her, før jeg gik bad. Min computer crashed. Jeg mangler at downloade nogle PDF-dokumenter. Så jeg lige vil gøre det nu, og så vil jeg se Netflix. Den dag jeg bare sætter sådan. Men min dag er sådan set færdig nu. Jeg har lavet den der Ukraine dag 117. Jeg har læst nyhederne af Litauen, som har begyndt at stoppe russiske tog på vej til den der russiske enklave Kaliningrad. De har deres godstog kørt igennem Litauen, men de har jo sanktioner mod Rusland, så de stopper de russiske tog nu med kul og stål og alle mulige ting. Det er russerne også rimelig sure. Det er sådan nogle ting, der kan ske, at russerne angriber et af de baltiske lande eller sådan noget mærkeligt noget. Men det er også småt med at blive aften nu. Den er jo 205. Jeg vil få downloadet de der PDF-dokumenter. Det er om Mercedes S-Class, det er alle dem, jeg har skrevet her. De der Mercedes S-Class, alle de der generationer S-Class om Mercedes motor og sådan lidt. Så jeg tager lige en pause nu og får downloadet det sidste, så vil jeg se noget Netflix. Måske jeg gerne en time eller to. Men nu har jeg været i bad her.